Hvor gammel var du, da du startede på YouTube, og hvornår startede du på YouTube? Jeg startede i tidlig 2011, så der har jeg været 15 år, tror jeg. Ja, 15 år. Men på Covatest, der var det i slut 11, så der har jeg været 16 år. Hvorfor startede du på YouTube? Hvad motiverer dig til at lave YouTube? Okay, hvorfor jeg startede? Fordi folk mente, at jeg ikke kunne. Og hvad der motiverede mig, at de sagde, at jeg ikke kunne. Hvor mange år har du lavet YouTube? Snart 7 år, tror jeg. Eller over 7 år, vel? Ved du, hvornår du stopper på YouTube? 4. maj. Kommer du nogensinde til at uploade dagligt? Som det ser ud nu, så tillader mit schema mig ikke, at jeg uploader oftere, end jeg gør. Jeg sigter efter at uploade hver anden dag, muligvis hver tredje dag. Og det er sådan, det kommer til at blive inden for den nærmeste fremtid. Jeg kan ikke love noget, men jeg regner ikke med, at der kommer daglige uploads. 16. november 2015 besluttede jeg mig for at starte på at uploade daglige videoer. Hvad så det alle sammen, og velkommen tilbage til noget mere Egg Wars, og i dag spiller vi Tea Party, og vi er 5 på holdet, så det kan kun gå galt. Knock knock, Tea Party. What? Hvilket betyder, at jeg siden 2015, den 16. november, har uploadet minimum en video om dagen. Hvilket løber op i 1096 videoer som minimum de sidste 3 år. Men nu, 3 år efter, så er det slut. Jeg er færdig. Det er dog værd at pointere og vigtigt at tage med, at det ikke betyder, at jeg stopper med at uploade videoer. Men for at runde de 3 år af, så synes jeg, vi skal tage et tilbageblik på nogle af de videoer, jeg har uploadet i løbet af de seneste 3 år, og se, hvordan det ligesom er gået. Så lad os tage et kig nu. Lige nu sidder jeg på min kanal og kigger på de videoer, jeg har uploadet. Og her er den video, jeg uploadede og startede det hele med. 16. november kom den ud kl. 13.30. Og det var faktisk meningen, at jeg ville starte. Jeg startede faktisk med at uploade dagligt i et godt stykke tid før. Men her, der skulle jeg til en fødselsdag, hvilket betød, at jeg ikke havde fået optaget nok videoer. Så der ødelagde jeg min streak, og det var efter måske en halv måned streak. Så ødelagde jeg det ved at tage til fødselsdag og ikke have nogen videoer klar og alt sådan noget der. Men den 16. november, der vendte jeg stærkt tilbage. Og så har jeg egentlig uploadet dagligt siden. Og det har været hårdt. Forstå mig ret. Det er ikke fordi, det er ekstremt hårdt at spille computer. Fordi det gør rigtig mange mennesker på daglig basis. Men det er hårdt, det der med at skulle være på hver dag. Og ligesom dele noget af sig selv med internettet. Og det har jeg gjort rigtig meget. Og vi kan også bare se det her. Mange af de her videoer, de er uploadet længe før, at de ligesom blev lagt ud. Eller ikke længe før, men før de blev lagt ud, fordi jeg ligesom ville optage forud. Og i weekenderne havde jeg sådan noget med, at jeg gerne ville uploade 2 videoer om dagen. En, der var Minecraft, og så en, der var noget andet. Selvfølgelig ikke hver weekend, men som udgangspunkt. Og jeg ved ikke helt, hvorfor. Men det betyder også, som jeg var inde på tidligere, at jeg har uploadet 1696 videoer de sidste 3 år. Men det passer nok ikke helt, fordi jeg har nok uploadet tættere på 1200 eller 1300 videoer. Og som I kan se her op øverst, så har jeg uploadet næsten 1800 videoer, siden jeg startede min kanal i 11. Og hvis 1200 af dem er siden 15, så kan I nok regne ud, at jeg var ikke så aktiv før her. Men det betyder også, at der er rigtig mange videoer og rigtig mange minigames i Minecraft, jeg har siddet og spillet. Men jeg tænker, at vi skal prøve at finde en eller anden video, som kunne være spændende at tage et kig på, som jeg husker ud fra mængden. Jeg kan huske stort set størstedelen af videoerne, som jeg har optaget, fordi det kan man, tænker jeg. Men jeg tænker, at vi skal prøve at finde en video, som jeg synes, der er værd at tage med. En serie, jeg kan huske, jeg startede, det var YouTubers Life. Og det må jeg indrømme, det kom meget bag på mig, hvor populær den serie blev i forhold til så meget andet, jeg uploadede. Fordi det var der rigtig mange mennesker, der gerne ville se. Og det betød også, at jeg nærmest uploadede det dagligt
i det første lange stykke tid. Som I kan se her, så uploader jeg nærmest, hvis vi går ned på næste side, så uploader jeg nok 7-10 videoer eller sådan noget i træk af det. Med nogle enkelte videoer imellem. Ah, okay, der var faktisk lige en pause her, hvor jeg så, ja okay. Men det var et spil, jeg nåede meget at spille i den periode, og så døde det rigtig hurtigt ud. Så det vil sige, det var sådan populært i 2 uger, og så var det spil dødt. Det er 3 år med daglige videoer, men det betyder så også, at vi må sige tak for denne gang. Jeg vender stærkt tilbage. Når det så er sagt, så er det med henblik på at lave andre videoer, andre typer videoer, end jeg har gjort hidtil, hvilket har været meget optag, upload. Nu er det mere med fokus på at udvikle mig selv med optag, redigere og upload, hvilket jeg håber, at I vil se frem til. Så det betyder færre videoer, men forhåbentlig også bedre videoer. Men lad os prøve at finde en video, vi skal prøve at kigge på. Lad os prøve at se den her dansk Minecraft PvP. Hvad kan du mod Nufi? Den har jeg ikke set. Så lad os prøve at se, hvad der sker. Det her, den blev uploadet hvornår? 15. september 2016, så det vil sige næsten et år efter, at jeg startede med at uploade dagligt. Men lad os prøve at tage det. Det er Kofetis og Nufi her, og vi er tilbage med noget mere PvP power, PvP power. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde power, men vi er tilbage. PvP party. Altså, jeg var simpelthen så dum. På en god måde. Jeg kunne sige de mest tilfældige ting, og jeg synes selv, en lille ting om mig, det er, jeg selv synes, jeg er fantastisk morsom. Folk er nok stærkt uenige. jeg har hygget mig. Ja. Ej, men altså. Nej! Jeg kunne sige de dummeste ting. Det var med distor. Og det var bare, gav ikke nogen mening. Men wow, det var fedt. Wow. Minigames er ikke helt det samme længere. Men jeg har haft det rigtig sjovt, og jeg forstår mig ret, jeg agter stadig at uploade næsten dagligt. Det her, det var ikke så meget tilbageblik, det var mere bare mig, der snakker. Men ved I hvad, drenge og piger, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Jeg håber, at I fortsat vil se med, selvom der ikke kommer videoer dagligt. Og hvis der er, I har nydt de seneste 3 år, og selvom I måske ikke har set med alle 3 år, og kunne tænke jer at se med i fremtiden, så synes jeg, I skal huske at abonnere til kanalen og trykke på klokken. Men ved I hvad, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi jeg kiggede med. Vi ses snart. Hej.